Den vigtigste opgave for en virksomhedsleder er at udvikle forretningen. Forretningsmodellen skal løbende tilpasses, hvis man vil tiltrække og fastholde rentable kunder. Men hvordan takler man bedst den opgave? Først må man gøre sig klart, at verden er i konstant forandring. Markedet er mere dynamisk end nogensinde, og kunder, teknologi, konkurrenter og konjunkturer forandrer sig og kan vende op og ned på virksomhedens situation. Forandring er et faktum og en forudsætning. Derfor er udvikling et uomgængeligt krav. Alle virksomheder har en forretningsmodel. Den består grundlæggende af 3 elementer. Virksomhedens produkter, den måde de produceres på, og den måde de sælges på. Produkter, produktion, salg. Det er hovedelementerne i en forretningsmodel. Forskningen viser, at nøglen til succes er at udvikle på alle 3 elementer i takt med forandringerne i virksomhedens omgivelser. Samspillet mellem trekantens elementer er afgørende. Det er her, man kan adskille sig fra konkurrenterne og dermed tiltrække og fastholde de rentable kunder. Derfor kalder vi det udviklingstrekanten i Quo Vadis. Hvad betyder det for dig som virksomhedsleder? Det betyder, at du skal pejle dig ind på forandringerne og justere på forretningsmodellen. Til det formål bringer vi nu elementerne i spil. Første trin er at beslutte, hvad der skal justeres ved forretningsmodellen med baggrund i forandringerne. Andet trin er at beslutte, hvordan man skal nå de fastlagte mål. Tredje trin er at beslutte, hvem der gør hvad og hvornår. Fjerde trin er at sikre, at det ikke bliver ved snakken. Så har du som leder lagt fundamentet for forandringer, og du har en plan for, hvordan du gennemfører det i praksis. I Quo Vadis kalder vi det for lederskabet. Men lederskab handler også om kommunikation. Forandringerne skal kommunikeres fra lederens hoved ud til medarbejdere, bestyrelse, samarbejdspartnere, banken og alle de andre interessenter, hvis forandringerne skal blive til noget. Beslutningerne skal derfor skrives ned i en strategi- og handlingsplan. Planen rummer fortællingen om, hvorfor virksomheden skal forandre sig og hvordan. Virksomhedslederen skal derfor sikre sig, at indholdet bliver kendt af alle. Så er vejen banet for forandringer med fælles forståelse af retning og mål. Quo Vadis, din rådgiver gennem hele forløbet.